Det ser ud som om, der er kommet noget fugt i her også. Ja, det gør det faktisk. Det kan da godt være, at den der sky, der flyver afsted der, den er kommet nedfra. Østfra. Nej, der var noget med ham formand for det selskab, de havde ejet en færge, det har blevet arresteret med det. Nå. Det er noget med, at de vil sælge en jobåbning lige på en indisk strand, og det vil de ikke have. Nej. Det vurderer i hvert fald et stort svensk forskningsprojekt udført på Stockholm Universitet. Ifølge undersøgelsen sker der 20.000 voldtægter om året i Sverige, men kun 1% ender med fældende dom.